Hej så alle sammen, og jeg velkommen til den her video. I dag skal vi simpelthen spille Minecraft, men med hacks. Eller mods, men jeg vil nok sige, det er mere hacks, end det mods. Ej, seriøst, det er bare en telefon, der ikke lige... Oh my god, hvad er det her? Nå ja, det er fordi, jeg har prøvet lidt af det her. Men jeg prøver lige at vise jer lidt af det. Og det skal siges, jeg er så slet ikke inden for hacks. Jeg synes, I skal ikke gøre det her på et server. Jeg gør det i en singleplayer-verden. Og hvis I selv vil prøve hacks, så må I selv prøve at finde ud af, hvordan man downloader hacks. Men jeg har sådan en her hack-menu. Klik TP. Jesus. Kom her for... Hvorfor har jeg ikke noget, der kan gøre det her for mig? Så slipper jeg. Måske der killer. Altså, jeg kender jo nogle af de sådan basic hacks. X-ray og flight. Det kender vi jo nærmest alle sammen. Og det var det mærkelige, den jeg får, det bare hoppede sådan ud af. Det var det mærkeligt, det der får bare hoppet ud af det blå. Når man for eksempel, der er også, flight herinde. Nej, der fandt jeg det for, jeg ledte efter. Af for helvede. Er der noget, der hedder no fall damage? Ja, no fall. Yes. Kom her for... Ja, tak. Er der noget, hvor man kan mine hurtigere måske? Nej. Fast climb. Nej, fast. Score mine. Speed mine. Hvad er det? Jeg tror det er det. Speed mine. Jeg tror, vi mener hurtigt. Jeg ved ikke. Jeg føler, vi mener samtidig. Eller nej, normalt går i stykker, men så går den vel også før. Nå, det er sådan tid. Så kan jeg bare bygge i luften. What? Jeg ved ikke faktisk ikke rigtig, hvad man skal bruge det til, men det er fordi, jeg har klikket til. Wow. Au. Har jeg ikke nogen forhold på det her? Jeg kan faktisk godt lide det her klik TP. Det er meget sjovt. Wow. Okay, jeg fandt, hvad det overhovedet for nogle ting, jeg har på. TP og no for... Nå. Skal vi prøve at kigge på nogle af de der hacks eller noget? Vi kan lige prøve at komme herhen og klikke TP simpelthen. Så kan vi egentlig bare lige mine ned og få noget cobblestone. Og så kan det måske være, at det var en anden video med det her. Jeg siger ikke noget, men det kan være. Hvis I synes, det er fedt. Men jeg står slet ikke inden for brugen af hacks. Og det skal I heller ikke. Og så har vi faktisk også nok til en seng. Let's go. Okay, men hvor... Oh my god, det er sindssygt. Ari Golem. Der er du. Let's go. 5 jern. Så spørgsmålet, om man bare skal blive her. Ej, vi kan godt klare os selv. Nå ja, det er fordi, jeg har et klik TP på. Kan jeg lige bare teleportere? Okay, jeg kan teleportere så langt jeg vil, bare ikke kan ramme en blok. Nå, og sådan finder man en ny vil. Ej, det er sygt. Skal vi have en pengeseng? Nu har vi allerede en seng. Som vi selv har fået fortjent. Ej, det er fordi, jeg optager... Ej, det er sygt. Det er sygt. Ej, det er faktisk fedt. At der er en kiste i sådan en gave. Det er fordi, jeg optager det her i december måned. Så ej, det er fedt. Nå. Hvor skal vi hen? Det er nok lidt for langt. Det må man ikke sige, men så er det bare at sige... Jeg kan se et træ derhenne, hvis jeg zoomer ind. Aha, der var jeg så også lige ved at dø. Hvorfor? Ej, hvor irriterende. Jamen, klik TP, det er vildt. Men det er også irriterende nogle gange. Ej, lad os sidde derhenne, der vil jeg gerne hen. Hvad med derhen? Eller... Jeg gider ikke.